Hold kæft, hvor bød det dumt, det her, mand. Det er jo dumt, som du snakker, Jan. Du går mig, det er bladet. Hvor er jeg ramme med det her, ikke? Du er ikke ramme med det her. Kom så, Jan. Det er jo for tæppeligt, og det er måske min hønne ned. Nå, det er ikke.